Kent Andersen, årets første træningskamp er overstået. FC Fredericia slået 4-1. Hvad er sådan dit generelle indtryk? Jeg er meget, meget tilfreds med det, vi har set. For det første, så får vi jo skabt, ud over de fire mål, får vi jo skabt rigtig mange store chancer. Så offensivt så det rigtig godt ud. Men nu har vi jo haft meget fokus på vores defensiv. Og der er meget tilfreds med det pres, vi så i første halvleg. Så vi ændrer lidt på systemet i anden halvleg. Jeg tror, det er derfor, vi ikke får sat vores pres så godt i anden halvleg, som vi gjorde i første. Så man overordnet set, så er meget tilfreds. 10 udskiftninger i pausen. Alle markspillere, nye markspillere kommer på banen i anden halvleg. Er der noget, hvor du tænker, det var rigtig godt at se? Og det er glad for at se, det er jo den der kombination af, at vi havde lidt Superliga-spillere og lidt akademispillere i første halvleg og i anden halvleg. Hvordan de fik det til at spille sammen, det synes jeg var fedt at se. Nogle af de unge der, som ligger lige uden for holdet, er det de her kampe, de skal bruge til at overbevise cheftræneren om, at du godt lige kigge min vej en gang? Det er da de her kampe, vi skal bruge til også at se dem an, også hvor de får lov at spille sammen med nogle af de etablerede spillere. Se, hvordan er det, de løser de opgaver, når de gør det. En ting er at spille på U19-holdet en gang imellem, er det noget andet at komme op og så blive sat ind på holdet med Superliga-spillerne. Det synes jeg, de klarede rigtig godt.